Okay, hvad så der, det er mig, Skos Trøj Rund her. Og i dag, der tænker jeg simpelthen, at jeg skal vise jer, hvordan jeg tjener penge. Som I kan se, så har jeg kun 1,2 millioner lige nu. For jer, måske mange penge, jeg ved det ikke. For mig, der er det ikke særlig mange penge. Men som I kan se her, det kan sige, nu er det penthouses her. Jeg har alt, altså. Jeg har alt i hele spillet, stort set. Så nu, nu tænker jeg, at jeg vil dele nogle tips med jer, og ligesom forklare lidt om, hvordan jeg tjener penge, og hvordan I skal starte, hvis I er helt nye, og sådan ligesom komme i gang med at tjene penge. Så lad os bare begynde. Okay, bare lige video, inden videoen går i gang, så står der lige her på skærmen nu, tiderne på, hvornår I kan se de forskellige ting, og hvornår selve min pengeguide går i gang. Men jeg vil gerne sige til alle spillere, den her guide er hjælpsom, fordi det kan være, at du ikke har nogen af tingene, og så ved du, at du skal købe dem. Så jeg synes, I skal se hele videoen, men selvfølgelig, hvis I bare kommer her for pengeguiden, så står det her på skærmen lige nu, hvor I skal springe ind til. Okay, det første, du gør, hvis du er helt ny, det er, at du simpelthen finder vej hen til casinoet her. Og så vælger du at gå ind i casinoet, ikke penthouse, for det har du ikke. så vælger du at gå herhen og spinne the wheel. For så vidt jeg husker, så giver du 500 kroner for at få et membership. Og så kan du altid spænde hjulet, og det er gratis. Og du mister ikke nogen penge, og du er garanteret på at vinde noget. Så vi kan lige prøve at gøre det nu. Bare lige. Fordi du kunne være heldig at vinde... Lad mig nu spænde det fucking hjul. Du kunne være heldig at vinde 50.000, og de 50.000 kan du så bruge på noget senere, som jeg lige skal forklare senere. Med. Okay, hvad får vi? Hvad får vi? Hvad får vi? Hvad får vi? Og ikke tøj, please. Åh, 20.000 chips igen. Nemt. Og hvis du så får chips, så går du simpelthen over til den her kassier. Og... så siger du trade in chips. Og så skruer du den bare op. Og den liste, jeg anbefaler dig at gøre, hvis du er helt ny til spillet. Det er, at du går herind under, og så siger du jobs, så siger du play job, og så siger du rockstar created. Og så skal du her ned under missions, det er contact missions. Nogle giver bedre, andre giver ikke så godt, men ja, det er penge i starten. Når du så får 50.000 dollars, så går du herind. For dig hedder den nok execute, så efter hedder den VIP, det kan jeg ikke huske. Og så trykker du her, og siger du register as VIP. Det kan du så være for 4 timer, når du har 50.000 i banken. Og så kan du simpelthen lave de her VIP work jobs. Og der kan man lave headhunter og sådan noget. Headhunter, det er nok den, jeg vil anbefale. Og når du ikke, hvis du ikke kan lave den, så lave sightseer, hvis der er cooldown på den anden. Det næste, jeg så vil anbefale dig at gøre. Jeg ved ikke helt, om jeg anbefaler det. Det kommer an på, har du nogle venner, der kan hjælpe dig? Så gå herind, og så skal du finde high-end apartments, og så low to high. Så finder du simpelthen bare den billigste apartment. Det er den her. Den koster 200.000. Og så kan du simpelthen spille heist. Og fordi det er første gang, du spiller dem, så får du en bonus på 100.000 for hvert heist. Men hvis ikke du har nogen venner at spille med, så er det ikke den vej, jeg vil anbefale dig at gå. Så jeg anbefaler at gå herind, og så vælge clubhouses. Åh, for helvede. Og så simpelthen finde det her. Det koster 200.000, ligger sådan cirka i midten af mappet. Så har du plads til 10 motorcykler. Og så kan du lave sådan nogle clubworks. Det virker på samme måde som VIP work, men du har ikke det der med, at du kun kan gøre det 4 timer hver 24. time. Og du prøver sikkert at have 50.000 i banken. Og du kan komme i gang med din business. Okay, og det første du gør, når du kommer hen til det her klubhus, og du ikke har sådan særlig mange penge, da du går hen til den her væg, siger, at jeg vil gerne være en motorcykelklubpræsident. Og så vælger du simpelthen bare en af de her missioner. Hallo? Ja. Men jeg tror, det er fordi, der er nogle andre, der er i gang med noget lige nu, så kan jeg ikke gøre det desværre. Ja, jeg kan nemlig godt gå ind på den. Men så vælger I den der, så en af de der missioner. Nogle giver bedre penge end andre, igen. Men I kan lave dem i free mode, og der er ikke sådan den vanvittig store cooldown på. Og når I så har fået skrabet en okay portion penge sammen, hold nu mund, så finder I vej over til den her computer. Så går I herhen. Og så går I simpelthen ind på den. Og når I kommer herind, så vil jeg simpelthen anbefale jer at købe noget kokain. Holy shit, det er billigt.
Fordi at det er simpelthen det bedste lige nu. Eller det er det bedste du kan få af de her motorcykelklub businesses. Og den billigste koster 1 million. Og som I kan se lige nu på tilbud, så er de på halv pris. Så den koster faktisk 500.000. Det ved jeg ikke om de gør, når den her video kommer ud. Men ja. Og så køber jeg så ja, dem her bedre. Jeg vil ikke anbefale jer at I køber det her, fordi det kan ikke betale sig. Du tjener simpelthen ikke nok penge på det. Og det skal jeg nok forklare senere. Når du har fået skrabet nogle flere penge sammen, og du har et kokain, så anbefaler du at gå herhen til Bunkers. Den er faktisk lidt bedre end kokain. Og så vælger du den, der hedder Route 68 Bunker. Nogle gange er den på tilbud, den er den sådan ret ofte. Og så kan du finde den, være heldig at finde den til 1 million. Men normalt koster den 2 millioner. Men du har jo et kokain, så det burde ikke tage så lang tid. Fordi at du kan bare spille lidt af missioner, mens du tjener penge på kokain, som bare står passivt. Og når du så simpelthen får en bunker, så det næste du skal købe, det er herinde, og så skal du købe et office. Og så synes jeg bare, at jeg skal starte med det her, fordi at det her det er ikke nødvendigt. Det er bare lokationen. Og når du simpelthen har købt et office, så kan du spille VIP Work. Det giver ret gode penge. Jeg tror faktisk, det giver bedre penge end MC, men problemet er, at når du ikke havde et office, så var det ikke consistent. Så kunne du ikke altid være VIP. Så du kunne ikke altid lave det der arbejde. Men når du så får ca. 250.000, så kommer du herhen, og så køber du Crate Warehouse. Du køber simpelthen bare det billigste, du kan finde, for det er lige meget. Og så køber du det. Og så begynder du at hente kasser, og jeg vil anbefale at hente 3 kasser ad gangen. Fordi sådan, det tager meget kortere tid, hvis du kun hænder 3 kasser. Det kan bedre betale sig i hvert fald. Når du så får 1,5 million, så går du herind på Vehicle Cargo. Køber du et warehouse, du køber igen bare det billigste, fordi du kan ikke bruge det eller så andet til noget. Og så kan du stjæle biler. Og så stjæler du bare biler og biler og biler, fordi der er sådan en strategi til, hvordan du kun får top range. Og det gør du ved, at du stjæler 10 mid range og 10 standard range, så får du kun top range. Og når du har købt et office, og har købt noget hen i officet, så når du har købt et warehouse sådan i officet, så finder du simpelthen vej hen til den her computer igen. Og så anbefaler du at købe det her meth og counterfeit cash. Og I skal, når I får penge sammen, eller når I får penge nok, og får alle penge, så skal I købe opgraderinger til de her ting. Jeg kan lige prøve at køre hen til stedet og vise jer, hvordan det er, man gør. Okay, jeg valgte simpelthen et meth, fordi det var det, der lå tættest på. Og I kan se, at jeg er fuld products, så jeg skal lige solgte det på et senere tidspunkt. Men så går du herhen. Og så går du ind på Buy Upgrades, og så køber du Equipment og Staff. Det gør simpelthen, at det går hurtigere, og du får mere for det antal supplies, du har. Og så nu, i stedet for at stjæle supplies, så skal du købe dem. Fordi når du køber de her supplies, så står der, de er på vej til business. Og når du køber, så kommer de efter 10 minutter, og du får fuld supplies. Og det giver du 75.000 for. Og hvor lang tid ville du bruge på at hente fuld supplies, hvis du skulle gøre det? I gennemsnit vil du skulle hente supplies 3 gange, og mission, hvis bare siger, det tager 10 minutter, så bruger du en halv time. Kan du tjene 75.000 på en halv time? Ja, det kan du godt. Over i dit office, der har du købt et vehicle warehouse. Der kan du hente en bil og sælge den. Og hvis du ikke skader den, så får du 80.000 i profit. Det vil sige, at du har faktisk tjent 5.000 mere. Og du bruger i hvert fald ikke en halv time. Du bruger nok nærmere 10 minutter et kvarter. Så kan I se, hvad jeg mener? De 10 minutter, de 85.000 er bedre investeret i at bruge tiden på at hente en bil. Ho, og så var der lige en ting, jeg glemte at sige. Det er, at når det er, du har fået nogle penge, så går du herind. I hvert fald, hvis du har et office, hvilket jeg går ud for, du har, når du har en del penge. Og så køber du simpelthen en bossart. Det er virkelig hjælpsomt. Jeg kan lige vise jer, hvad det er, man kan. Du går ind og siger jo. Så kan du gå ind og sige, yo vehicles, og så kan du spawne den, og så spawner den lige ved siden af dig. Mega dejligt. Og når du simpelthen er MC, så vil jeg anbefale, at du enten køber den her Oppressor, eller Oppressor Mark 2, fordi den kan du gøre det samme med som bosser, den kan jeg lige vise. Her. Så går du ind i MC-menuen, jeg skal lige hoppe af. Du kan despawn køretøjer, og du kan tilkalde dem. Her. Og så kan du spawne en motorcykel lige ved siden af dig. Mega hjælpfuld. Eller hjælpsom, eller hvad man nu kalder det. Og det aller sidste du skal købe, inden du bare kan købe noget for alle dine penge, det er at du går hen på den her hjemmeside igen,
og så køber du en nightclub. Og jeg skal nok lige forklare dig, hvorfor det er det sidste, du køber. Det er simpelthen fordi, den måde, du tjener penge på nightclub, det er hernede, der har du sådan et lager. Og så nede i kælderen af din nightclub, der har du sådan nogle technicians. De producerer i din nightclub. Og det, de producerer fra, det er alle businesses, du kan have som MC. Så at sige, det er en hangar, det er en bunker, og så er det dem, man kan købe ind i MC. Det vil sige, der er syv. Det vil sige, der er syv ting, du kan lave. Og der er fem technicians. Så jeg vil anbefale dig, at du minimum har fire MC businesses, før du køber nightclub. Da det ikke giver mening at kunne have tre, fordi så tjener du ikke lige så meget. Så jeg vil anbefale, at du har fire, før du køber. Og hvis du har fem, så er du virkelig godt kørende. Men ja, nu vil jeg simpelthen fortælle jer min money-strategi, pengestrategi. Og nu når du simpelthen har en hel masse ting, du kan tjene penge med. Men når du så har alle de her ting, så det jeg vil anbefale at gøre, det er at købe fuld supplies til alle dine businesses. Dit kokain, dit falske penge, og dit meth, og dine bunker. Så tager du simpelthen over til dit office. Så stjæler du en bil. Og så går der 5 minutter, før du kan stjæle en ny, eller du har solgt den, så går der 20 minutter, før du kan sælge den næste. Så det du gør, det er, at du henter 3 kasser. Og så laver du et VIP-work. Og så passer den med, at der er gået cirka et kvarter. Og når det kvarter er gået, så kan du hente den nye bil, så cirka 5 minutter. Og så kan du sælge den igen. Og det bliver så bare ved med at gøre. Og så at man bliver millionær, som jeg er. Eller I kan tage den hardcore metode. Og have 2 af de der kasse warehouses. Og så bare hente back to back to back. Fordi så er der kun... Så når du har hentet til det ene, så er der ikke noget cooldown på det andet. Og så kan du bare hente kasser back to back. Det er simpelthen sådan, at jeg tjente alle mine penge. Og jeg kan lige sætte et screenshot ind fra en af mine streams. Ved casinoopdatering, hvor jeg simpelthen havde næsten 26 millioner. Og det var jeg ved at bruge den her metode. Og jeg håber, at den her metode hjalp jer. Og det hjalp jer nye spillere, og det hjalp jer, der har nogle flere ting. Og selvfølgelig, nu har I en masse penge. Nu kan I investere dem i flere businesses, hvis det er det, I har lyst til. Eller I kan investere dem i biler og ting, I har lyst til at købe. Selvfølgelig skal I også have en facility og sådan noget på et tidspunkt. Men den er ikke så essentiel i at tjene penge. Kun hvis du har nogle venner at spille hejs med igen. Men ja, hvis I kunne bruge den her video til noget, så husk at smide et like og subscribe. Og som altid klar på mere content. Og ellers har jeg vel ikke mere at sige end vi ses i min næste video. Hej hej.